Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Casiot. Jeg vil færdig i en rigtig fed, hvad hedder Chelsea Boots, lavet i konjakfarvet olieret skind. Så den har det her lidt rustikke rå look. Skinnet det arbejder sådan, jo varmere det bliver, det lidt videre bliver det i det. Det har det her meget rustikke look, det er rigtig, rigtig flot. Passer godt til den her type støvle. Der er elastik ved begge sider, også i samme farve som skinnet, så det er egentlig bare at trække støvlen på. Indvendig er den varm foret hele støvlen med uld, og der er aftagelige uldsåler. Den er god bred i modellen, der er rågummisåler under bunden, også under hælen, så den er enormt lækker, blød, fleksibel og stødabsorberende. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.